Hej alle sammen og velkommen til min kanal. Jeg hedder Kent, og jeg har sådan en kanal, hvor jeg går og laver sådan lidt små operationer og små projekter for forskellige køretøjer. Og en af de store projekter, jeg har nu her, det er Mantan, jeg er ved at få lavet. Den er med maler i øjeblikket, men det er ikke så meget det, det skal dreje sig om i dag. I dag vil jeg gerne lige lave sådan en lille anmeldelse af min Backview kamera. Jeg har sådan en Backview 750 S, tror jeg hedder. S, ja, måske det hedder nok. Jeg linker til det nede i beskrivelsen i hvert fald, hvad det er for en. Og det er sådan en 2-kanal, så jeg har, som I kan se her om i bag, der har jeg en kamera bagud. Og så heroppe, der kan jeg sidde sådan en heroppe foruden. Og den har jeg kørt med snart et år. Og det eneste, der har været, du ved, at det er lige, den har ødelagt næste kort. Men det er simpelthen fordi, jeg har været for dum at købe en for billig kort. Så det skal man lade være med. Det kommer ikke noget godt ud af. Men nu vil jeg lige køre lidt ud i bilen, hvor den optager. Så kan I se kvaliteten. Så jeg forsøger lige at køre lidt mod solen og sådan noget. Og lidt, nogle steder var det lidt i skygge og sådan noget. Men jeg er i hvert fald glad for kameraet, og den sidder bare foruden og optager. Og det gør den 24 timer i døgnet. Og mange af de har, sådan en ekstra batteri på. Men det har jeg ikke. Jeg har bare valgt at sætte en større batteri i bilen. Men den koster selvfølgelig også 1.500 kroner, så det er jo også nogle penge. Men min opsætning, det virker fint nok, og ja, den siger at, parkeringsmode, den er off, når jeg lige har kørt 2 meter i bilen, og så optager den lige så vældig uden at vokse overhovedet. Så jeg er rigtig, rigtig glad for det, og det er meget anbefalesværdigt, sådan en kamera der. For det virker rigtig godt, og appen er også nem at finde rundt i og sådan noget. Men nu vil jeg starte bilen, og så kører en tur, så se, hvordan det går. Nu kører jeg nedad her, der er sådan lidt imod solen, og kommer lidt i skygge og sådan noget. Foråret er faktisk rimelig skidt, så får de en sprintende væske. Så kommer solen igen her. Lige baggrunden af også med sådan en væske, så er vi klar. Bilen er monteret i det her en Vitara fra, Suzuki Vitara fra 2018 af. Og det er en 1,4 bussejet med 140 heste og midt i 220 Nm. Kommer lige en lastbil lige sådan på. Så det gør vi. Jeg ved ikke, man kan høre det, men mine forhjul, de larmer sådan rimelig godt. Jeg har kørt før i huset, så det skal nok snart udskiftes, men prøver vi lige at køre en tur rundt her. Stop der.
Det eneste, jeg har sådan lagt mærke til, det er faktisk, at mikrofonen er ikke så god i kameraet. Det meste, jeg har optaget til YouTube, det er optaget på min mobiltelefon. Og der har min stemme lidt anden lyd, end den har på lastkameraet. Men kameraet virker faktisk fint nok. Altså, alligevel, man kan godt høre, hvad der sker, og hvad folk siger og sådan noget. Så er jeg jo til Sundvej. Jeg kører rundt på Mors oppe i Nordjylland, og det er også heroppe, hvor jeg bor. Det er dejlig solskinsdag i dag. Det er dejlig solskinsvejr i dag, men det er en skam, det blæser sådan. Men jeg kan ikke rigtig lave noget udenfor. Jeg havde planer om at lave min terrasse, men der er på pind, der er blevet røget på. Jeg synes, det er lidt for koldt til at rende rundt udenfor et blæsvejr. Den by, der ligger ind til venstre, det er Tødsø. Det kan vi lige forbi. Der var på Sundvej. Til 70 version næste fart i dag. Ja, altid ligger det ind til højre. Så er vi til venstre mod Tøring. En mindre vej.
jeg har kamera monteret i næsten et år. Forruden. Jeg købte den for, jeg tror det var et par år siden, i april måned, tror jeg, eller sådan noget. Fik det udbetalt nogle overskydende ferie, sådan noget, så havde jeg lige brugt det nu sådan en kamera. Jeg har sådan en no-name Kina kamera i, og jeg vil lave det andet at bevare mig og brænde SD-kort af sådan noget, så det gad jeg sgu ikke mere. Så inden jeg købte den her, det er ikke fortrudt. Det fungerer bare. Landmændene de er i gang med at lave markarbejde i øjeblikket, og det lugter godt nok helt vildt. Men sådan er det jo. Altså, der skal noget gødning på markerne, og sådan noget, så korn det kan vokse, eller jo ellers planter. Så kom til Tøvring. Bare i det her. Der er nogle bakketop her på en vej, jeg er lidt skønt, men aner ikke, om man kommer en bil på den anden side. Det gør jeg heldigvis ikke. Kommer vi mod solen igen. Jeg er spændt på at se, hvem her optagelser, hvordan det er, men det var jo ganske fint. Jeg har kun hentet video fra den 2 gange. Jeg kører her rundt i Midt- og Vestjylland, Nordjylland, og der sker ikke ret mange ting. Altså, der er ikke nogen, der laver nogle dumme ting. Der er værd og hvad hedder det, ned på kameraet af. Men nu er jeg snart ved at være hjemme, så slutter jeg lige optagelser på gaskameraet her. Jeg har valgt ikke at vise, hvordan man bruger appen, for den er rimelig simpel at finde ud af. Men hvis man har en del filer, man gerne vil have ud af SD-kortet, ud af kameraet, så jeg anbefaler, at man tager SD-kortet ud af kameraet, og så flytter den over i en computer. For der er det lidt nemmere og lidt mere overskueligt, fordi i appen, der aner man ikke, hvad for nogle man har taget og ikke har taget, og sådan noget, jeg synes. Og det er også lidt langsomligt sådan noget. Så det er nemmere lige i en computer med SD-kort og så vælge de filer, man skal bruge og sådan noget. For de optagelser, jeg har lavet i dag her, det er min kameraindstilling, det er Night Vision. Det er jo så klip på 1 minuts varighed, så den lille køretur, det var faktisk ret mange klip, jeg lige skulle hente, så det tog lidt tid. Jeg tror, jeg brugte 10 minutter på at sidde ude i bilen og fiske en klip ned på telefonen. Men nu ender jeg at redigere den her video her, så husk endelig at like og subscribe, hvis I vil se mere. Så vi ses i næste video. Hej.